Folkevise nummer 31. En engel har rørt din pande, af Ernst von der Recke. En engel har rørt din pande på sin flugt med en liljegren. Hvad kunne den ellers stande så lys, så skær og så ren? Og duggen i liljens bæger har givet dit øje det skin. Hvad er det vel ellers, som kvæger og spreder lys i mit sind? Og en rose fra himlens have har svævende rørt din mund. Hvor fik den vel ellers den gave at ånde mig karsk og sund? Krist signe din mund og din pande, dertil dine øjne to. De lærte mig tro på de lande, hvor blomsterne fejrest gro.